Flyver han koldt ud, så det bliver dejligt. Dygtig! Nej. Det gør det med en gang. Det er det charme ved at gøre. Og det her, det er min gamle fødekasse. Fra dengang, jeg havde flexiluer. Ja. Og den anden fødekasse, den er derinde. Der lå de derinde i det område der. Ja. Nå, selvfølgelig. Ja, den kan du.